Ja, hej og velkommen til, til den her spændende vlog. Mit navn er Stativ. Jeg hedder faktisk Stativ Velborn, og i dag skal vi snakke lidt om skrald og bræk og lort. Så vi starter med du. Ej, okay. Det er gas. Det er bare mig, der laver pis. Goddag og rigtig hjertelig velkommen til endnu en fantastisk vlog her på kanalen, hvor jeg skal snakke lidt om livet. Hvordan det er at være YouTuber, ting og sager. Sidst der snakkede vi om nederen ting med YouTuber. I dag der snakker vi om gode ting ved at være YouTuber. Og der er en masse. Jeg tager sådan lidt på et pult, jeg har ikke skrevet ned. Jeg har ikke skrevet 10 ting ned eller noget. Jeg tager bare tænker sådan lidt det, der lige kommer først for. Det allerbedste ved at være YouTuber, det er, at man kan gøre noget for andre. Og det, jeg ved godt, det er måske lidt mærkeligt, at folk tænker, jeg gider ikke sidde og lave alle de videoer. Men det er sådan, det er rart at kunne lægge videoer ud og glæde en masse mennesker dagligt. Jeg glæder ca. 20.000 personer. Hver evig eneste dag, hele mit liv, og de skal ikke betale en eneste krone for det. Og det, altså, der findes ikke nogen bedre følelse i verden, end at kunne glæde folk gratis. Og de kan få glæde gratis også, så de kan sidde og underholde sig, eller få inspiration til, hvad de har lyst til at lave, eller råd om smartwatches. Og det her det er forresten et Samsung Gear Neo 2 til 1259 kroner online. Yderst godt smartwatch. Det har lige de ting, det skal have. Klip. Det, der er fedt ved YouTube, det er, at man kan give rigtig meget. Man giver rigtig meget til folk. Man giver rigtig meget til alle jer, der sidder sig med nu. Alle, der sidder med nu. Der er en masse drenge, der er nogle piger også. Der er måske en eller fem. Højst. Højst 100. Nej, jeg ved ikke, hvor mange der er. Der er 20.000, der ser min video. Jeg synes, der er flere og flere piger, der begynder at kommentere. Jeg synes, det er nice. Det er rart, at vi kan hive lidt mere ind. Lidt mere publikum ind, end bare... Det hele er sådan en stor pølsefest all over the fucking place. Men det er dejligt, det er en af de gode ting, det er, at man kan glæde folk helt automatisk. Og de kan få inspiration fra ens videoer, og de kan komme på nye idéer, og vide, hvad de skal købe, og vide, hvad de skal ønske sig, og vide, hvad de skal spare op til. Og det synes jeg er rigtig fedt at kunne bidrage med. En anden god ting, der er, det er, at alt det positive feedback, jeg får fra jer, det gør, at min selvtillid, den siger altså opad. Altså på nogle punkter, man kan sige, man er jo inderst inde stadig den samme person, men udadtil virker man måske lidt stærkere, og man er lidt mere rustet imod, hvad folk kan finde på at skrive. Alle de haterkommentarer vil jeg også gerne takke mange gange for. Havde det ikke været for jeres klamme haterbeskeder, så havde jeg nok ikke været lige så hardcore psykisk, som jeg er i dag. Og det synes jeg er rart. Det er rart at ligesom kunne... Altså hvis folk siger, Gex, den der kasket, den er bøs. Så kan jeg sige, ja, men det er min. Eller hvis du har noget grimt hår, eller hvis Gex, du har noget grimt hår, så kan jeg sige, ja, men det er mit hår. Og jeg elsker mit hår. Jeg elsker mit hår. Det dufter dejligt af balsam. Ja, jeg vasker det i kvindelige shampooer, fordi at hvis det skal sidde under en hat det meste af dagen, så det skal godt dufte godt, når man tager hatten af. Der er ikke noget værre end sådan en klam, svedig bunke hår, man har også studet væk under en hat hele dagen. Men det er rart at få lidt selvtillid også, og få lidt, du ved, man får sådan lidt selvtidsboost faktisk bare at lave videoer. Jeg synes, det er rart med alt det her positive feedback, der kommer og sådan noget. Og nogle gange så bliver det så også lidt meget, at man ikke kan nå at kommentere det, men det er stadig rart med feedback. Og det er også det næste, når vi kommer videre fra, at man kan hjælpe andre til selvtilliden, så kommer vi til det, der hedder feedback. Det er rigtig rart at få opmærksomhed. Det tror jeg, alle mennesker har et behov for inderst inde. Et behov for ligesom at blive set og hørt og have lov til at dele deres meninger. Og så jeg der sidder og tænker, det vil jeg da også, det der bare gør det. Du skal bare have et kamera, nogenlunde anstændigt. Du behøver ikke sådan noget fancy grønskærmspis og 10 kameraer og 20 lamper. Og, altså, du kan da bare lave det på dit eget kamera. Det er sådan, alle starter. Har I set mine første videoer? Altså, come on. Det er optaget med et... webcam til 250 kroner for Føtex, altså. Og lyden kom fra det samme webcam, og de var ikke redigeret, de blev bare smidt ud. Det var først her for, jeg tror det var for et år siden, hvor vi begyndte at lancere det her med partnerselskabet. Vi begyndte at gå ind i redigering overhovedet, ellers så havde jeg aldrig redigeret nogen videoer. Jeg redigerer stadig ikke mine gamevideoer, jeg redigerer kun alle mine dejlige vlogs og sådan noget som det her. Så kan man få sådan en Instagram-logo, der kan sådan fise rundt over skærmen hele tiden. Det er rart. Altså, det er dejligt at have. Det er en fed ting at kunne. Nok ikke fordi man måske har behov for det, men det ser pænt ud, og folk tænker, hold kæft mand, det der flyvende Instagram logo, det er fedt at se på. Sådan er det bare ikke. Det er pissefedt. Så det er også en rigtig god ting, at man får så meget feedback, man kan snakke med sine fans, sine seere, sine følgere om, er det smart at gøre det her? Hvad synes I om det her? Er det kun mig, der har det sådan? Eller har I det også sådan? Det er også rart. Det er pisse rart. Det er dejligt. Nogle gange, der er også et helt andet aspekt af det her med at være glad for at være YouTuber. Altså ting. Der er gode ved YouTuber. Hvis det er små YouTuber, så er det måske ikke så gældende, men hvis større YouTuber, som f.eks. Armin og selv og Kasper og du ved, Brian, alle de der lidt større YouTuber, der er også en stor del, der hedder sponsorater indover. Altså firmaer, der gerne vil være synlige for lidt reklame.
Og det er jo så det, der gør, at jeg rent faktisk kan leve af at lave det, jeg elsker. Altså sige mening, spille computer, gøre jeg vil. Det er de her firmaer, der går ind og støtter op. Og de firmaer, der støtter meget op, det er for eksempel MSI, og det er Razer, og det er Corsair. Og det er de firmaer, de leverer for eksempel computer, hardware til mig. Kingston kan det også være. De giver mig hardware, sådan, så jeg stadig kan følge med. Så jeg stadig kan, du ved, udvikle ting. Blizzard, de supplerer mig med rejser. Jeg skal til London her til juni, fordi Blizzard gerne vil have mig med til noget Heroes of the Storm event. Og jeg spiller ikke Heroes of the Storm, men jeg sagde mange gange ja til at komme derover. Så betaler de flybillet og hotel i et par dage, og så kan du komme ud og se London og chill og være til Blizzard event og gå rundt og lave vlog sammen med Brian, som vi plejer. Og næste år, der skal jeg højst sandsynligt også til Los Angeles, og det er også Blizzard, der betaler det. Det er også en super fed ting. De betaler flybillet, de betaler transport fra lufthavnen til hotellet, de betaler hotellet, de betaler maden, de betaler alting. Det eneste, jeg skal gøre, det er bare at sætte mig på et fly, tage til London, tage flyet videre til Los Angeles, sidde dernede i 5 dage, eller 4 dage, og bare nyde varmen, freden, solen, og ingen dækning, og pis. Det er super nice at blive inviteret på sådan noget. Det er jo fantastisk, at vi i Danmark allerede kan komme op på et punkt, hvor vi bliver inviteret af fremmede firmaer til fandt den anden side af kloden. Altså, det er jo nice. Det bliver da überfedt, og jeg skal nok prøve at dokumentere min Los Angeles-tur lidt bedre. Sidste år, der tog jeg en døgn, og inden jeg tog derned, så jeg var super smadret, så jeg havde virkelig ikke noget overskud eller energi til at lave vlogs. Sådan rigtigt. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kan dokumentere lidt mere af det, fordi jeg ved ikke, hvor mange gange mere det bliver aktuelt. Ikke at de har sagt det kun den her en gang, og så er det slut. Man ved aldrig, hvornår det stopper, og derfor kan jeg også må nyde det, så længe man er på toppen. Jeg ved godt, at nu min kanal den har været op og du ved, rundt op i skyerne. Deroppe, hvor IQ's er lige nu, og Armin's også er. Armin's og IQ ligger deroppe lige nu. Og så ender man nede på et niveau, et fast niveau, hvis du stadig er aktiv og laver videoer, så ender du på et niveau, du bare ligger. Og kan lave, du ved, hvad du har lyst til at elske, og det du laver, har en dejlig seerbase rundt om sig. Hvor du så bare kan chille og have et dejligt liv. Og det er det, jeg er nu, og jeg har fundet mig til rette her. Lige her, i dit ansigt. Hvis du sidder og ser den her video, har jeg lagt mig i min forholdsvis lille krop. Simpelthen, jeg ved godt, det lyder meget mærkeligt. Men det er også en rar ting, at der er firmaer, der hjælper en med bidrag med computerdele, kameradele, studiedele, tøj, smartwatches, smykker, kasketter, whatever, alt hvad du kan have lyst til. Energidrik sågar, altså. Det er også noget, der bliver sponsoreret. Det behøver jeg ikke tænke på mere. Det er ikke fordi, de har synlige reklame nogle steder. Det er bare fordi, du ved, de håber på at få reklamer. Det er også lækkert. Altså, det er sådan, det fungerer i showbiz. Og det synes jeg er nice. Og der, du ved, så har vi så stiftet Gonzo, som er et firma, der lever af at udvikle YouTube og talentudvikle dem. Sørge for, at de kan leve af at lave det, de laver, og stadig have en nogenlunde retfærdig ansigt udadtil. En transparenthed, der gør, at du ved, det hele det er sådan lidt mere chill. Og de her YouTubere, de får penge for at lave nogle videoer. Og de får penge for at sponsorere. Altså, vi sponsorerer noget, får nogle penge for det også. Og det er super lækkert. Det er et dejligt firma. Jeg er glad for Gonzo. Fordi de gør det for mig. De gør, at jeg kan leve herhjemme, og jeg behøver ikke tænke over regninger og firmaer og moms og skat, fordi det tager de, og så udbetaler de bare løn til mig. Og det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt. Men der skal man jo igen. Der skal man jo igen. Okay, Rikke, hvis du ser den her video, ikke Rikke? Det er din skyld, det her. Den lyder ikke. Det er dig. Hvis du ser den her video lige nu, så er det så din skyld, Rikke. Men ja, det er super fedt at have sådan nogle firmaer og være en del af sådan en firma. Og det er også en af de fede ting med YouTuber, det er, at der er rigtig mange mennesker, der gerne vil prøve at videreudvikle en. De vil selvfølgelig også gerne leve af det. Det er jo derfor, de som går med ind i det, men de gør det muligt for mig at leve af det, fordi jeg er for dum selv til at skaffe de her betalte sponsorater og sådan noget. Jeg er ikke en hej inden for showbiz-verden. Jeg har selv nogle gamle sponsorer, som jeg klinger godt fast til, og nogle tidligere sponsorer, som jeg har kasseret, fordi de bliver for underlige, eller der er gået et eller andet galt. Men det er også en lækker ting med at være YouTuber. Så du ved, man kan gøre, hvad man vil. En anden lækker ting ved at være fuldtids-YouTuber, det er, at jeg kan stå op, når jeg vil. Jeg kan gå i seng, når jeg vil. Jeg kan arbejde, når jeg vil. Jeg kan filme, når jeg vil. Jeg kan være vågen i 2 uger, og så filme, og så kan jeg sove i 2 uger, og ikke lave en skid. Altså, det er sådan, det fungerer. Det er sådan er min hverdag. Det er bare chill og sådan afslappende arbejde. Det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg elsker det. Og så kan man, altså, jeg bor sammen med Benny, hvilket vil sige, at du ved, der er altid en at snakke med, lige meget, hvor der fandme man står om natten. Der er, du ved, altid nogen, man kan chille med. En god ven, en kollega i arbejde. Mig og Benny, vi kender hinanden fandme snart 3,5 år, tror jeg det er. Ja, vi kan jo altid, jeg kan fandme dele alting med Benny. Benny ved alting. Altså, han ved alt om mig, jeg ved alt om ham. Vi har bare sådan et symbioseforhold, hvor vi bare chiller. Ikke knip, ikke bøs, bare chiller. Så det er super nice. Og det er også en fed ting med YouTuber. Det er i hvert fald i mit tilfælde, jeg bor sammen med en anden YouTuber, hvor vi deler den her fælles livslyst til YouTube og til at lave YouTube. Og jeg ved ikke, hvordan andre YouTuber gør det, men jeg kan ikke lade være med at lægge en video op. Jeg får det dårligt indeni. Og så må jeg bare finde modet til at optage. Og det er nogle gange lidt svært, du ved, man skal
Jeg bruger mig tit over det, rigtig tit over det. Jeg skal have gang i 30 kameraer. Lige nu bruger jeg kun ét, men det er så også hooket op. Altså virkelig hooket op til en masse shit. Jeg har den her fancy mikrofon på, lige hernede på røven. Men ja, det er en super fed ting. Feedback, fans, rejser, firmaer, folk, man kan leve af det, man kan chill af det. Men det kræver eddermame også hårdt arbejde. I skal ikke sidde derude og tænke, det vil jeg fandme også. Fordi hvis du ikke allerede har gjort det, så kommer du aldrig til det. Det er sådan lidt, det er noget, der skal findes naturligt i en. Det er noget, man skal have lyst til. Fordi de første 3 år, du laver det her, eller 2 år, du laver det her, der vil du højst sandsynligt få en helvedes masse modgang. Virkelig meget modgang. Du vil blive udsat for hackerangreb, som jeg har været udsat for et par gange osv. Så der gælder om at holde fast. Hvis du gerne vil YouTube, så skal du nok komme til det. Men hvis du kun vil det for at blive fame, kommer der ingen vej. Kommer aldrig nogen vej. Aldrig. Så lad være med at gøre det, bare fordi I tror, I kommer til et stadie, hvor andre YouTubere er i løbet af ingen tid. Sådan fungerer det bare ikke. Du skal have et brænde for det, så kan folk kan se det. Jeg der sidder derude, ikke? Hvis jeg er træt, eller jeg er lige stået op, men har gjort alt, hvad jeg kan for ikke så træt ud, så kan I stadig se det, I kan høre det på mig. Jeg banner ikke lige så meget, jeg skriger ikke lige så meget, jeg siger ikke pik lige så meget. Vel? Altså, ud af kroppen, alt sammen. Og det er dejligt at have en dejlig, solid fanbase, som jeg elsker jer. Alle jer, der ser den her video, I er nogle fantastiske mennesker, og I gør mig selv til et så meget bedre menneske, og I hjælper mig igennem en helvedes masse crap og bræk. Og så må I ellers have det super godt. Gå ind og tjek GG Festival ud. Det bliver fucking awesome. Der kommer til at være stand-up og gamle arcade-maskiner, telt-sovning, alt muligt fedt. Og jeg skal personligt rende rundt og pisse op af alle telt på hele festivalen. Ligesom en Roskilde. Eller... Ej, det gør ikke. Det er gas. Det er gas ikke. Giv alle pisse godt. Ikke noget skridt af. Vi ses!